Mine damer og herrer, drenge og piger, nu må I gerne samles lidt, trække lidt herover, fordi vi har ikke nogen mikrofon. Og vi skal gerne have lidt stemme til resten af Hesbjerg Gøjlertræf, fordi vi er jo først lige akkurat ved at begynde nu. Vi har fået den store ære, Jesper og jeg, at være de gøjlere, der byder velkommen og åbner Hesbjerg Gøjlertræf. Siger du højt og tydeligt. Og så spørger du mig, er du klar, Mr. Big? Det er, siger jeg så. Så tager du klokken her, Valdemar. Så ringer du alt, hvad du overhovedet kan. Jeg tager Diablo hjernen 5 meter op i luften. Og folk, de klapper hele lille. Er du med? Perfekt. Stil dig lige her til at starte med. Så går jeg herover. Ups, jeg laver lige den her. Bliver lige op igen her. Godt. Så spørger jeg dig. Er du klar, Valdemar? Ja. Så spørger du mig, om jeg er klar. Det er det, ja. Giv den gas på klokken, Valdemar. Men vi skal stå hen. Vi tager lige en gang til, Valdemar. Jeg spørger dig. Er du klar, Valdemar? Sig nu højt og tydeligt. Og så spørger du mig. Er du klar, Mr. Big? Det er det, jeg siger så. Og så tager du klokken, Valdemar. Og så ringer du alt, hvad du overhovedet kan. Jeg tager Diablon hjernen 5 meter op i luften, for at de klapper hele vilde. Er du med? Stil dig lige her til at starte med. Så går jeg herover. Er du klar, Valdemar? Ja. Det er det, ja. Giv den gas, Valdemar. Så er det lige... Ej, det går ikke. Vi bytter bare. Du tager jobben i stedet for, så tager jeg jobben eller klokken her. Er det god til jobben, Valdemar? Sådan der. Det var godt. Ved du hvad? Det bliver opgraderet hen. Ved du hvad? Så spørger jeg dig. Er du klar, Valdemar? Ja. Så spørger du mig. Det er det, ja. Så siger jeg, mine damer og herrer, rigtig hjertelig velkommen til Valdemars jobbenshow. Så det er det godt med at smile nu. Og så kan du med fordel lige slappe lidt af i armen. Slappe lidt af i armen, Valdemar. Ja, så laver lige for træk. Hvordan er det? Det er rigtig godt, det her. Og lige dyre her. Sådan her. Hold da op, Valdemar. Nøj. Så hvornår vil jeg gerne prøve? Ja, vil du også gerne prøve? Ja. Ja. Prøv lige vent, Knud. Vil du også gerne prøve lejen? Ja. Det er i orden, så kan du faktisk godt få lov til at prøve. Fej! Fej, hvor er du bare hælde, Knud? Sådan der. Så! Yes! Så, Knud! Ja! Fej! Ja! Yes! Knud, så var det dig, der legede med det sidst, og nu er det dig, der skal rydde det hele op! Ja! Ah, Marcel! Ja, nu skal du rydde det hele op, Knud! Skal jeg rydde det hele op? Ja, det skal du. Nej, fordi det var dig, der legede med det hele. Ja, ja, til starten. Men så tog du over i lejen, og jeg blev lige ved at starte hentet. Så nu er dig, der skal rydde det hele op. Nej, fordi du har leget med den nye spanden, og jeg har kun lagt den sidste. Ja, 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 det er den, der leger med det sidste, der skal rydde op. Du skal rydde op, Knud. Nej! Jo, det skal man. Det skal man. Nej, nej, nej. Ved du hvad? Det er fordi din mor, hun arbejder faktisk ikke her. Ja, du skal selv rydde op, fordi din mor, hun ikke arbejder her. Arbejder min mor ikke her? Nej. Ja! Nej,
Så lige rykker den her over her, sådan der. Sådan. Så spiller jeg musik her. Så spiller hun lige noget musik her. Og ved I hvad, så vil jeg lige bede jer andre om. Hvis I vil gerne møde min mor her, fordi hun har glædet sig rigtig meget til at komme her på Hesbjerg. Men I skal lige love at give en rigtig stor hånd, fordi hun hører nemlig ikke så godt mere. Vil I love mig det? Ja! Hold da op, jeg vil dig. Okay, mor, de er klar herinde. Det var en lørdag,
Det er også lørdag i morgen, 1. august 2015. Det er så her, at Cirkus Big bliver 17 år. Derfor vil vi gerne høre jer. Vi holder en lille fødselsdag sammen med os. Thank you.
Dag. Hula, hula, op. Tak. Hula, hula, hula. Hop nu. Nej, hop. Tak. Vi går med gamle ny velkommen to you and me. To me and you. To all of us. To frøken på hovedet. Lørdag den 1. august 2015, i anledning af Hestbjerg Grønlandsræs. Ho! Et andet sted. Og sammen med hvem? Omgivelserne. Andet niveau er vores adfærd. Det handler om, hvad vi gør der, hvor vi er. Tredje niveau. Vores evner og færdigheder. Det er noget med, hvad vi kan. Og måske også kunne blive bedre til. Vores værdier. Hvad er det, vi tror på? Hvad er det, der er så hulens vigtigt? Har I nogen værdier? Slik. Slik? Min mor og far. Og din mor og far? Wow. Hurra. Og venner. Og venner? Teknologi. Teknologi? Yes. Hvorfor noget? Ja. Is. Computer. Er der også nogle af de gamle, der har nogle værdier? Eller? Nej. Nej. Vi springer dem over. Vi lader dem ligge. Nej, min computer. Min computer. Så går vi over til personlighedsniveauet. Det er jo det, der handler om vores personlighed. Og det er mange forskellige dele. Og der er det, at det er så lækkert, at vi kan arbejde med hver eneste del. Det kan da godt være godt for nogen. Eller nogen af de andre, der siger. Ja. Og så er der vores identitet, vores kerne, det er det, der altid er derinde. Men nogle gange så kan vi godt føle os lidt løsrevet fra det. Men det er så fedt at komme ind og mærke, hvad er egentlig her, eller en af stilen. Nej, jeg kan overhovedet ikke lige nu. Og så er der selvfølgelig det syvende niveau. Hvor vi ligesom føler, at vi er en del af noget, der er større end os selv. Wow.
Tænk på, om du havde tid til lige at... Ja, det ordner du der! Ja, det er godt! Ja, sygmester for dig! Ja, det er Nej, nej, jeg har ikke tid. Nej, du har ikke tid. Nej, jeg finder dig. Jeg finder nogle andre. Ja. Hvordan man gør. Vi spreder budskabet, så man
man får lov til. Hver dag så øver vi os en ny gang. Så til sidst så kan vi alle sammen. Ja. Så hvis du bare gør det der, vi aftaler. Men du kører den ned. Ja. Ja, den sidder lidt fast i. Men det kan jeg godt mærke. Altså, det er jo det, man... Det er derfor, man øver sig. Det er jo ikke... Hvis man må gå til det i forvejen, så kan man jo ikke øve sig med. Og ved du hvad? Og så tænk... Det er fordi, hvis, nogle gange, hvis man bare læner sig ind i det, og så har tillid og tror på det, og har sin personlighed med, og man tager sin identitet, den man er, og så også gør alt det, man kan, og øver sig på det, man ikke kan. Og så har man måske nogle værdier at komme ud på den anden side. Det vil sige, at vi prøver. Ja, vi går videre. Ja. Og så kører vi bare ned her. Kan vi få hjælp? Nå, det lurer du også lige, hva'? En mere erfaring. Er det dig, der har mere erfaring? Ja. Hos filter? Nej, uden filter. Jamen, det er godt. Vi tager nu. Det kan godt blive rigtig farligt. Nu kommer der en meget erfaren kvinde. Ja, vi prøver. Hvis du går op på den ene side, så er du på den anden side, og jeg står lige midt imellem. Og så bruger du bare... Du skal bruge din hjerne og alt det, du kan forestille dig. Og så tager du lige bjergkarmen der. Kan du se det? Kan du gå man træffes, og så møder man lige hinanden. Ja. Og så kan man alle sammen være sammen. Og så kan man være der med den ene, og med den anden, og med de andre. Og så lige pludselig så er man fælles. Men så kan man bare... Og hvis det så ikke... Vi skal alle sammen stå sammen.
Skal vi ikke så langt hen til de der store mænd, der er kæmme? Og så er der et sikkerhedsnet af små børn nedenunder. Det er bare for mig. Så slår jeg mig ikke. Tillidsfulde små børn. Med knøde myrer. Nå, men har I en strategi? Ja, skal vi ind? Ja, og vi tager sådan en slags generalforsamling omkring, og hvis det går godt, så vi kan lige vende mine fødder om. Og hvis det går galt, hvad har vi så en plan B? De overtager. Okay. Ja, så vil jeg ikke spørge, om der er nogen, der vil give en lille hånd.